Hej. Fuck med dig. Jeg synes, at vi skal hvis I flere civile, så den lækreste af jer er så mig. Skal mødes i aften kl. 20 på Le Rabat til noget gratis stand-up. Jeg tror, det bliver pissehyggeligt. Der er nogle gode mennesker på, jeg er på, blandt andet. Skulle du selv sidde derude og have lyst, jeg er der nu samlet, så skulle den lækreste af jer have lyst til at optræde, så så kan vi købe et par øl, og så tænke om I stadig har lyst til det. Fordi man kan sige, hvad kan man opnå? Det skal ikke handle om mig, det er klart. Det hele skal ikke handle om mig, men hvad kan man opnå med det? Med stand-up. Hvad var det for noget? Du kiggede forbi. Ja, jeg har fået en t-shirt fra DM i stand-up, og 3 år har man knoklet. Men hvis du har lyst til at optræde, så synes jeg, at du skal helt klart, at du skal komme ned, ellers så komme ned og hygge og grin og købe øl og starte en samtale med os. Med mig. Bare lige snakke lidt til mig. Kig på mig. Hej.